Hej og velkommen tilbage til Titan Quest del 4. Og vi skal egentlig bare fortsætte hvor vi slap. På vej til Delphi. Og snakke med ham timeren i Magera. Så det vil vi gøre. Jeg håber snart vi kan finde en bedre bue, fordi den er ved at være lidt svag den her. En warcamp mere. Kom her alle sammen. Så stak han af. Hvad pokker, de slog min nightmare ihjel. Det går ikke. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvor vej vi skal. Vi skal kigge hernede først. Nå, det var også det. Jeg tror, vi skal opgradere den ene spil her. Den gør ikke meget skade, synes jeg. Bare 10 damage, det var ikke meget. Rammer nu. Sådan. You have no more room. You can't carry anymore. Så må vi til købmanden igen. I'm busy enough supplying the Spartans. Hurry, what do you want?
3 til, det kunne man nok godt bruge. Jeg har ikke for meget af i forvejen. Intelligence, det er der ikke noget brug til. Det er der heller ikke noget brug til. Men en bedre bue. Der var noget der. Den er god. 26, %17 physical damage, 3 bonus. Ja, den er bedre. Det tager vi. Thank you for not loitering. Så må vi se om noget bedre. Ja, hvis man kan ramme. Lidt bedre end det. Hvad fanden var det for en vinkel? Spydet er stadig meget bedre. Lige se en gang her. 27. 20. Ja, hvem skal. Irriterende. Okay. Hold op, de giver meget skade, de små der. Ah, den giver ikke noget skade, den der. Ingenting. Vi skal have den opgraderet. Den er bedre. Så er der vist ryddet.
I used to sell plows and scythes to farmers, but since the monsters, it's been swords and shields, greaves and spears. Ah, det er ikke meget bedre end denne spydjørn. Meget er godt spydjørn. Ikke fordi vi behøver, at der er bedre, men... Ja, den er bedre. Jo, den er endnu bedre. Her er også gården. Den der er også god. Ja. Så bliver det bare endnu sværere at undvære spydet. The water by our village has gone foul. It happened just the day before last, after the first satyr was spotted. My sister got sick, and then my neighbor. Det må vi have gjort noget ved. Nå, der. Så er vi ikke langt fra at stige. Så skal vi opgradere våben. Lad os se en gang her. Ja, nu får vi den nye ekstra mastery. Og der skal vi selvfølgelig have håndtet. Så jeg tror lige, vi giver den ind. Ja, 15. Vi giver den 2, så. Og så må vi hygge os med den her bagefter. Næste gang. Ja, der var han selvfølgelig død inden. Mortal, I am a naiad, the spirit of this spring. Pagia I am called. My water has been tainted and I am ill. Vile spiders have come to dwell in a cave by my water's source. They are the cause of the poison. Så må vi på spiderjagt. Så kan jeg ikke ramme. Det er bedre nu. Battlemarker. Thank you.
Der er ikke mere battle marker. Det vågner jeg nu. You can't carry anymore. You can't carry anymore. Hold nu op. Nå, jeg er afsted igen. If you're going out there, don't go unprepared. It is not safe. Buy what you need here. Until next time. I'll hold your things for you. Guide you. So. Der er de. Ballademagerne. Det døde de ikke af. Au! Au! Jeg sidder fast. Nej. Det var bare langsom. Nej. Det lykkes dog. Der er sikkert flere. Ja, ja. Ej, det er heller ikke død. Hold da op, der er mange herinde. Ej, nej, nej, ikke det der. Dårlig idé. Hov. De sidste. Ah, hvor kommer I fra? You have cleansed the poison from the cave. My waters will run clear and clean again. Plus 75 health, det er ikke dårligt.
Åh, det var ikke noget. Vi tager den der. Endnu en formula. Ja, det gælder lidt skade. 15% attack speed, det er ikke dårligt. Det må vi se, om vi kan få lavet på et tidspunkt. Yeah.
Nej, det var der måske noget. Så jeg mangler et område derovre, tror jeg. Åh, det var da irriterende. Lidt længere ned. Flere skeletter. Åh. Vi bare lige hernede en gang. Åh, der er mange. Hold da. You can't carry anymore. Åh, allerede. You can't hold anymore. Nej, jeg har ikke nok mander. Jeg var lige ved at gå galt. Wow, stunt. Ej, der er også en
hero her er mulig. Åh, nej. Nu skal vi nedlagt hurtigt. Ej, han... Alt det med blå ringe, det er nogen af andre hidkaldet, om man kan sige. Tilkaldt. Ej, jeg gør jo ingen skade på ham. Hvad fanden er det for noget? Hold da. Det er da svært, den der. Ah, det er stunt. Hvordan pokker skal jeg kunne slå ham ihjel? Så, nu er han ved at være der. Så skal vi bare lige have noget mana, og så skal vi lige ind i midten her. Der var jo da kommet på overarbejde der. Købmanden. Ja. What is it this time? Og der var noget en forbedring, den der. Goodbye. Sådan. Okay, hvad døde han af? Han må have været forgiftet.
Level 12 er også noget højere end jeg er. Det er ikke så godt. Og 14. Hold da op. Så ja, det var det. Og så er fuglene lige pludselig ikke så slemme. Det er meget nemmere. Okay, en stigning også. Så skal vi ned bagefter.
Så jeg tror, vi slutter af her. Tak fordi du så med, og vi ses bare i den næste. Hej.